Peter Dein, uden sammenligning den sjoveste fyr, jeg nogensinde har spillet sammen med. Men udover at være sjov, så var han også en ekstremt god fodboldspiller. Jeg glæder mig til at høre om hans karriere. Han brød tidligt igennem i AGF, hvorefter turen tog ham til England og Everton. Der har været nogle forskellige episoder i løbet af hans karriere. Dem skal jeg spørge lidt ind til. Så det kan kun blive interessant det her, så følg med. Dagens bil er en Mercedes E220. Fuldt udstyret, kan jeg se. Rigtig, rigtig lækker bil. Men der er et link nede under videoen her, hvor I kan se meget mere om den her bil. Så følg med, og rigtig god fornøjelse. Hvad så? Din tos. Nej, det må jeg virkelig, det der. Hvad så? Du har sat hårdt i dag. Jo, jo. Vi har nogen, der kan. Ja. Har det godt? Nej, det er fint. Hvad med dig? Stille ordentligt. Lige til at svile på dig. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Så jo, det går sgu stille og roligt. Nå. Fint for job? Ja, jeg er lige kommet med godt over 4. Ja. Så det er fint, ja. Jeg går lidt ved en glarmest i øjeblik, ja. Når det er Svendglas, går og hjælper lidt der, så har en kammerat, der kører herudfra, så det ligger i Aarhus. Okay. Det ligger også hjemme, men jeg er i Aarhus afdelingen, så kører vi lidt sammen, så det er sgu godt. Det hygger jer. Ja, det er sgu dejligt at noget at lave. Ja. Så. Det er egentlig altid at være, at man ikke tager det for givet, vel? Nej, man skal lige huske på, at jeg har jo ikke en stor uddannelse og sådan noget, så det er jo altså lækker nok, der, ja. Der lige dukker noget op. Så. Men heller ikke et værtshus, eller hvad fanden? Jo. Det havde været sådan. Det er ved at være sammen lidt døje i 18. Nå. Der var for mange bajer indgået, eller hvad? Ja, det gjorde det også. Men det var med at arbejde mange timer, plus at så arbejder man, når alle andre har fri. Ja, ja. Så, så det var egentlig det var egentlig fint nok at komme her med det. Mm. Det er min gode kammerat, der lige bor derinde. Så. Hvad snakker med farmand for nylig? Hvem er dem? Vigo. Nej, det har jeg sgu ikke. Han kom ellers ind og besøgte mig inde på værtshuset, faktisk. Gjorde han det? Ja, han kan også forstå. Så ham og Bende og så vennepar, de skulle op til noget musik oppe i Fuglescenter, som ligger 15 km fra. Ja. Så slog han lige hovedet ind, så sad vi lige og snakkede en halv time, så det var skide hyggeligt. Ja. Men ellers så kom jeg jo ikke... nu kommer vi jo gode grunde ikke på stadion, jo. Men jeg er faktisk for dårlig til at komme lige rundt på stadion. Det er aldrig set lignende i forhold til Viggo her. Det havde. Når man præsterer, så får man jo koderne der vel, og sådan er det jo rolle. så det er jo kolde facts. Hold nu kæft. Og jeg kan godt lide mig fra, jeg har glad for mig. Ja. Så, du kan tænde fod forkert, ja. Jamen, det kan jeg jo ikke gøre. Du mener ikke, du ser en fod forkert eller noget? Jeg spiller ikke ret mange dårlige kampe under ham i hvert fald. Ja. Og jeg er også glad, eller er glad for mig. Ja. Så, det er også det, der gør det. Det gør det sjovt i sådan en fodboldbranche, ikke? Nogle steder der kan man bruge, så andre steder der man indtil det værd, ikke? Ja. Så. Ja, vi skal også snakke lidt om din karriere. Ja. Du bragede igennem i 96 på AGF's hold. Ja. Jeg kan tydeligt huske, at jeg sad i bussen på vej hjem fra et eller andet sted, og så hørte, at du havde scoret i pokalfinalen. Ja. Hvordan var det at komme op i AGF's trup på det tidspunkt? Fordi der var jo nogle alfahander på det tidspunkt. Ja, det tror jeg. Jeg overdriver vel ikke ved at sige, at du er en smule rapkæft af din gang. Nej. Jeg har også fået mine ører tæver dengang. Men ja. Jeg tror samtidig, det var sundt for mig. Mm. Også for Allan Jepsen og Jørgen Jensen, der kom op der. Vi kom op til den hårde skole. Ja. Det kan jeg jo se, at når jeg blev en af de ældre, at måske nogle af de unge, der kom op. Det var lidt nemmere at komme op som ung spiller nu her senere. Ikke? Og de kunne måske godt have haft brug for sådan nogen, der lige kunne skole dem lidt. Ja. Og det tror jeg har godt af, og det tror jeg også, det har gjort, at når man har mødt en modgang og sådan noget der, så har man ikke, gået helt kold. Nej. Og siddet skidt i bukserne et eller andet sted. Så har man egentlig bare tænkt, nå jamen, det er jo en del af gamet. Så, ja. Så det tror jeg var sundt at lære det fra starten af. Ja. Så. Man kan sige, nu har jeg ikke selv spillet i AGF, men hvad man hørte dengang, så var det var en hård tone derude. Altså, der var et tydeligt hierarki. Jo, men det var der. Der var også slåskamp til træning en gang imellem og sådan noget. Der var jo vindfelt og piknik og
og Tøfting, ikke? Der var sådan bare med topmedikiet, og det kunne sådan noget minister en gang imellem. Vi havde også Henrik Morten, som var et stort navn. Vi havde faktisk rigtig mange gode spillere, og så tror jeg også, at der skal også være hierarki, så man ved, hvem... Og det er også dem, der tager skrald, når det går galt, ikke? I kampen og sådan noget, hvor så står vi andre lidt, men det var en hård tone, men altså, når man så har prøvet at være i England, og man har været andre steder, så synes jeg ikke, det var så meget hårdere end de andre steder. Der var også en hård tone i Brøndby, selvom at vi havde det også godt i omklædningsrummet i AGF bagefter. Men det er jo ligesom, du ved, når vi var på banen, så var vi på, og bagefter så måtte vi hygge os. Ikke? Ja, det er også sådan, det skal være. Ja, men lige præcis. Og man kan ikke være bedste venner med alle sammen. Så kan det godt være, at man skændte lidt på banen, men så bagefter skal det jo ikke være, at man lige kan forsøge at drikke kaffe sammen, men altså, man kan være rum sammen. Og det synes jeg alle de steder, jeg faktisk har været, at det har været sådan. Så. Du brød jo tidligt igennem. Altså, vi har jo spillet yndlinge fodbold mod hinanden, ja. Og du var vel en af de første fra vores årgang, sådan generelt set over hele Danmark, der brød igennem, måske sammen med Grønkær, hurtigst. Se det bakspejl, var det for hurtigt? Var det for hurtigt, at var det ikke Rudbæk, der var træner på det tidspunkt? Jo. Var det for hurtigt, at han tog jer med op og smed jer ild? Fordi for mit vedkommende, så kom det jo sådan lidt... Så var det jo faktisk ikke, for jeg fik alt for mange røde kort i yndlingsligaen. Så jeg var sgu irriteret til samtale over på DBU og alt muligt, hvor jeg havde, jeg ved ikke, om det var 5 eller 6 spil, jeg skal tjene. Så det kom sådan lidt helt, det kom sådan faktisk automatisk, jeg blev så rykket op på, hed det Sparkop eller sådan noget. Ja, det var noget, der hed dengang. Ja, og det var sådan en slags andenhold mellem Danmark-serien og Superligaen. Og der blev jeg rykket op på trænen også med førsteholdet, og så spillede jeg de kampe. Og der spillede jeg jo så nogle rigtig gode kampe. Så det var faktisk lidt helt i uheld, kan man sige. Fordi man ved jo ikke, altså selvfølgelig var jeg en af de bedre på ynglingeholdet, men jeg blev i hvert fald hurtigt rykket op, og det tror jeg egentlig, men man kan sige, at jeg spillede jo et par gode år, ikke? Og så kommer den der nedgang, der lige inden jeg blev solgt, der spillede jeg faktisk ikke ret godt på U21-landsholdet. Det var de kampe, jeg blev solgt på. Ja, jeg synes ikke, det var for tidligt. Jeg tog måske for tidligt til England. Der skulle jeg måske have gået lidt i Jon Dahls fodspor og taget til Herren ved en... Har du altså også mulighed for det? Ja, jeg havde mange tilbud på det tidspunkt. Ja. Om at komme til nogle mindre klubber, hvor du ikke sikker spilletid, men man kan sige, der er nok større mulighed for at spille i Herren ved en, end der var i England. Ikke? Så det var pengene, der... Det er også svært i en ung alder at stå og vælge mellem. Store checker måske, mindre checker. Ja, det var det jo, og Lazio, de var også inde i billedet og sådan noget, så der var nogle rigtig store klubber og sådan noget, men det er klart, man kigger også lidt på pengene, at jamen, der kan man tjene det, og så et andet sted, der kan du tjene 3 gange så meget. Så kigger man også efter det. Jeg har også tænkt sådan, kunne jeg slå igennem England, eller i hvert fald bare være med omkring holdet og spille nogle kampe og sådan noget, så står man også godt stillet bagefter. Men det gik jo ikke lige... Men hvad var det, der gik galt? Jamen, udover at du købte en rød sportsform, var ikke noget med det? Hvad fanden gik ikke galt? Skal vi ikke lade det? Det er en historie. Det var vist nemmere at sige, hvad der gik godt deroppe. Jo, men det var nemlig en rød sportsform. Det var ikke fordi den var rød. Det var fordi, at det var for prangende en bil. For stor en bil at købe fra en ung spiller, der lige er kommet over, som ikke har præsteret. Som Walter Schmidt sagde til mig, da han kaldte mig op, så sagde han også, jamen, havde du spillet 20 gode kampe, eller 20 kampe eller et eller andet, så skulle du sådan, det er for min skyld at købe hvilken halve bil du vil. Ja. Men det sender et forkert signal til fans, der står herude og bruger halvdelen af deres løn på et sæsonkort, og så kommer der sådan en åbent snok knej, der gør det der. Jamen altså, det kan man jo godt se i dag. Der var jo mange ting, jeg ville have gjort om lige omkring det der, men... Når man er 22 og lige pludselig får lidt penge og sådan noget, så bliver det så hopper tråden sgu af en gang imellem, og det gjorde det desværre for mig der. Så du havde ikke nogen til at guide dig? Jo, jeg havde jo min mor og far selvfølgelig, og min også Sivbæk var også i Norden, men altså jeg ringte jo ikke til min far og spurgte, om han må købe en bil. Men altså, det gør man jo ikke som 22, når man råder til det, så gjorde man det bare. Altså, der var der nogle ting, man kunne have vendt med dem og med Sivbæk, fordi Sivbæk har jo selvfølgelig haft en masse erfaring. Så graver ikke derovre på det tidspunkt? Han kom lidt efter, jeg var derovre. Okay. Så
og det var også en det var også en god hjælp for mig, fordi der var jeg jo ved at gå lidt ned i eller lidt ud af holdet og sådan noget, så vi havde det jo godt derovre. Hans kæreste og min kæreste også, de kom rigtig godt ud af det samme også. Så. Så vi havde mange gode timer, selvom jeg ikke lige var med omkring mig. Hvor mange kampe nåede du derovre? Ja, det ved jeg. 4 eller 5 eller sådan noget. Okay. Ja, 0 mål. Der var din manager, han kaldte dig ind, og der var det i forbindelse med... Jeg har lige læst noget på bold.dk, sådan 10 hurtige spørgsmål. Ja. Hvor du blev smidt hjem fra en landsholdssamling. Var det det der casino-besøg der? Det var casino-besøg, ja. Ja. Hvad gik der lige? Jamen, det var egentlig... det var faktisk bare, at vi skulle flyve til Italien dagen efter og spille en kamp dernede. Jeg tror faktisk, at jeg sad inde... Var det ikke på Odense Stadion? Vi skulle have spillet? Nej, vi skulle til Italien. Vi skulle flyve til Italien dagen efter. Det var ikke sådan en samling, hvor der var 2 kampe? Jo. Vi havde spillet en, og så havde vi været inde og se A-holdet i parken. Og så den lørdag der, så havde vi så fået lov til at være ude til kl. 10 eller 11. Okay. Og det blev så lidt senere for os, og det blev vi så, nappet fra. Men så skulle vi have fløjen til Italien den efter, og det kom vi så ikke med til. For der kaldte Jan Børge os jo ind og sagde, at vi kunne bare sove længe, fordi at vi havde lyst til at statuere et simpelt over for andre. Så det var fair nok. Altså. Det er også sådan nogle ting, man kigger tilbage på og tænker, jamen altså... Det er bare for dumt, ikke? Altså, du er en del af et hold, og så må du jo indordne under de regler, der er sådan noget. Ja. Altså. Men igen, og det har jeg sagt det 1000 gange, det er altid let at være bagklog. Altså, det er jo let for os at sidde nu og så kigge tilbage og så sige, det der. Ja, lige præcis. Og det er jo også, at have været bagklog, så er der mange andre ting, man ville have gjort. Mm. Og havde jeg nu været lige så stille og rolig i sind, som du har været, jamen, så er det ikke sikkert, at jeg havde noget der, hvor jeg egentlig kom til, kan man sige. Altså, så er vi jo så forskellige, og der er jo nogle forskellige ting, der driver os og sådan noget. Og jeg tror så på, at set over det hele, så tror jeg, at jeg tror sgu ikke, at jeg var nået så meget, hvis jeg ikke havde den easyhed og det temperament, som jeg havde. Mm. Altså, jeg tror, det hele det føles ad, og så laver man selvfølgelig nogle dumme valg på vej. Jeg har ingen idé om, hvor vi er henne lige nu. Nej, men det tænker du har sagt noget. Men der kaldte han dig ind, Walter Smith, var det ham, der var? Nej, det var ham, der var manager, men det var så assistenten Archie Knox, der kaldte mig ind. Mm. Var det hårdtøren? Det kan jeg love dig for. Kæft, han var red. Og vi havde jo snakket om, at nu skulle vi om at skælde ud af klubberne, og vi var jo blevet enige om, at det var nok den, der fik mindst skælde ud, fordi det var England, og det var bare normalt, man blev sendt. Eller det var ikke så ille set, som det var måske i Holland og i Danmark. Men jeg skal lige love for, det var da lige om, at kæft, jeg fik sådan. Jeg tror, jeg sad over for ham i en halv time, hvor vi ser tættere på hinanden, hvor han sidder med hovedet helt inden, og han skælder ud, han er skottet, han spytter, og jeg sidder bare, jeg forstår ikke halvdelen, og det var helt crazy. Så, og det var sådan noget der, det er sådan noget, jeg kan huske, og det gav mig også en masse, fordi der fandt jeg ud af egentlig, hvad det vil sige at få skældet ud. Ja. Også som han fortalte mig, at jeg var en skældsel fra mit land, når man er udsat til på det niveau, altså man laver sådan noget lort. Så et eller andet sted, der tror jeg også, man vender nogle ting op i hovedet og siger, at man er måske nok ret, og man er måske på vej på et forkert spor, ikke? Mm. Og derefter, der kom jeg jo heller ikke i nærheden af noget som helst over. Nej. Så der blev jeg jo så, der blev jeg røget hjem til bunden. Ja. Og var det så der, at du, hvad år er vi nu, da du? Da du kom tilbage, det var på leje, ikke også? Jeg var lejet ud til AGF for 6 eller 8 kampe eller sådan noget, okay. Hvor de lå til nedrykning, hvor der var jeg lejet hjemme. Det gjorde jeg så? Ja, vi reddede os. Jeg spillede faktisk, jeg vejede lige lidt for mig, da jeg kom hjem der, men jeg var også styrketrænet meget og sådan noget, men jeg var lige forvægt, men jeg spillede faktisk rigtig godt de kampe. Ja. Hvorfor blev det så ikke AGF? Jamen, vi var også ved at forhandle, men AGF, de ville ikke forhandle. De kom bare med et tilbud, så det var det, jeg kunne få, og sådan og sådan. Der var ikke som sådan nogle forhandlinger, men John Stampe, han ville rigtig gerne have mig. Mm. Men det var simpelthen for ringe tilbud. Okay. Altså, det var ganske enkelt for ringe. Altså, der var ikke noget med at sige, at jeg vil gerne have det og det og det. Jeg kunne få det der, og det var det, de kunne betale. Så der var faktisk ikke nogen forhandling? Det var det ikke. Altså, de havde forhandlet med Everton, havde givet mig lov til at smutte gratis. Mm. Og så,
og så skulle AGF jo bare med det, de kunne betale. Og de lå jo også i en skidt situation der, hvor jeg havde det svært. Ja. Så det blev aldrig rigtig aktuelt, fordi jeg kunne ikke, jeg havde stadig de over et år tilbage, og det kunne ikke passe nej til. Ja. Så det var lidt ærgerligt, fordi jeg havde det rigtig godt med stammen der, og følte mig godt tilpas og sådan noget, men ja, så kom Brøndby ind i billedet. Ja. Ja, og det var, var det Laudrup, der var træner på det tidspunkt? Okay. Så jamen, jeg har aldrig været så god form, som jeg var i Brøndby. Jeg fik at vide af Per Bjerregaard, da jeg kom derover, at jeg skulle ned og veje 80. Jeg var 85 kilo, jeg skulle ned og veje 80, ellers kom jeg ikke til at spille. Mm. Så jeg trænede hårdt og gav den noget gas og var sæt med god form. Spillede mange gode kampe på reserveholdet, men det år, da jeg kom der var turneringen startet, der de spillede en 3-4 kampe, og de har faktisk vundet 5-0 over Silkeborg den første. Og okay. Peter Madsen var på tur, du ved mig. Det var det gode hold, de havde. Ja. Der blev også mester det år. Og der var bare ingen skader. Og så er det klart, så skifter man ikke ud, når man vinder eller sådan noget. Ja. Så var jeg med i en kamp, og der spillede jeg. Det var hjemme mod Viborg i Brøndby, der spillede jeg så ikke så godt. Så det var sådan ligesom den chance, der var, kan man sige, at spille Rafir Nisnik. Han spillede ja. Der højre midtbanen der. Hvor langt en kontrakt lavede du over? 4 år. Ja. Okay. Så, og det her, det var i det første år? Det var det første år, ja. Ja. Og det var faktisk... okay, den var det. Ja. Det var faktisk lidt ærgerligt, at jeg ikke kom til at spille over, fordi jeg var faktisk berettiget til, at jeg synes, at jeg spillede pisse godt på de reservekampe. Mm. Igen, lidt held og uheld, ikke? Altså, havde de nu tabt de første 3-4 kampe, jeg havde været dem sammen, måske fået muligheden. Ja. Og så blev Åke jo fyret faktisk, så kom Tom Kølner til. Ja. Og der havde så lige fået rødt kort på Danmarks Land, så der måtte jeg ikke spille. Ja. Der så ikke, fordi han ville faktisk have brugt mig. Okay. Så igen. Ja, men altså ikke. Altså, det er også lidt min egen skyld, at man får rødt kort i. Men sådan og, er det. Og så hed den, så blev du lejet ud til Vejle, ja. Ikke? Ja. Og der kan jeg huske, at du havde masser af succes dernede. Ja, jeg spillede rigtig godt. Ja. Det var, der kom jeg også lige fra Brøndby, hvor det hele bare var spids professionelt. Mm. Ned til Vejle, hvor det var meget mere afslappet, og vi trænede 3-4 gange om ugen. Og det var meget mere afslappet, og fik en god træner, Henning Brandenborg, der troede på mig også, og spillede hver gang, og jeg spiller rigtig godt. Så det var en god tid, og det var jo også en af grunden til, at Viggo han hentede mig. Der mødte vi jo faktisk Silkeborg i første division. Mm. Så det var også en af grunden til, at jeg var til Silkeborg. Men en god tid havde Vejle de halvandet. Hvor langt var det den her? Halvandet år cirka, tror jeg det var. Okay. Og jeg kom til halvandet år. Og fik du så lov til at købe Silkeborg der i Brøndby, eller fik du lov til at... Silkeborg købte mig i Brøndby. Okay. Ja. Så, men Brøndby havde været færre hele vejen igennem og lejet mig ud til Vejle på rigtig fine vilkår også, fordi at det var jo en første divisionsklub, der ikke havde ret mange penge. Mm. Så Brøndby behandlede mig godt, når jeg ikke spillede mig. Ja. Så hed den Silkeborg, og der var det jo så... Resten af det. Der var jeg det sidste stykke tid, ja. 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 Der kom jeg jo, hvornår fandt jeg stoppede jo i 11 og kom i 4 eller sådan noget. Ja. Så det er den klub, du har været længst i. Ja. Ja. Mange har sådan en klub, hvor de tænker, det her er min klub. Ja. Er det AGF, eller er det... Det var da det hele startede, kan man sige. Ja, det er det, men jeg har egentlig altid følt mig rigtig godt behandlet i Silkeborg. Og ja. Det har jeg faktisk også i Vejle. Ja. Og det har jeg også i AGF. Så det er slet ikke, men ja, det er ikke sådan, at jeg siger, at AGF frem for Silkeborg. Altså hvis jeg tager ned og ser nogle kampe, så tager jeg normalt ned og ser Silkeborg. Okay. Fordi mennesker der er dernede, dem der rigtig godt lide. Og Blavnsen, både Claus og Ken og alle dem omkring og sådan noget, der de altid... ikke at de ikke har det i AGF eller i Vejle og sådan noget der, men det er sådan ligesom, at... Men der var jeg også i 7 år, ikke? Eller 8 år, eller hvad helvede det var. Så det var sådan, det synes jeg bare, der følte mig godt tilpas. Så hvis jeg skal ned og se en kamp, så tager jeg ned og kigger. Så må du ringe næste gang. Ja, det kan jeg. Savner du det? Savner du livet som proffodboldspiller? Jeg har faktisk begyndt at savne det lidt. De første år her, 5, 6, 7, 8 år, der har jeg faktisk overhovedet ikke spillet lidt oldboys og lidt seriebold og sådan noget. Og du havde ikke nogen tanker eller intentioner om at skulle fortsætte inden for fodbold? Nej, jeg snakkede lidt med Silkeborg om, at jeg måske skulle blive noget sælger eller sådan noget dernede, men jeg synes bare ikke lige, at jeg havde lysten til at skulle køre frem og tilbage, og man skulle til kamp hver anden søndag også. Og det var jo sådan, at man måske lige for nok af den branche på det tidspunkt. Men jeg vil da lyve, hvis jeg siger, at jeg begyndte at savne det her de sidste år, halvanden år og sådan.
Altså liv som professionel eller bare fodboldværk? Bare sådan det, når man nu har kigget en træner og sådan noget der, ja. så kan jeg godt se at det er jo et fedt job som som assistenttræner eller man ind omkring hold og sådan noget der. Det kunne jeg godt se, og det der miljø der også er, det kender du selv. Mm. Der er bare en speciel tone i omklædningsrummet og alt det der omkring fodboldklub, og det kan man jo sige, det her man måske får nok af på det tidspunkt, men man kan da godt mærke, at det begynder at krille lidt i maven. Mm. Så det er ikke helt udelukket, at du går træner? Jeg har ikke startet på noget som helst, jo. Så der er jo lang vej. Jo, men skal vi starte afsted? Jo, jamen det er rigtigt. Men, altså, det er klart, hvis der var nogen, der ringede, og nu arbejder jeg ikke i Norge længere, som jeg har gået, så det er da klart. Arbejder du i Norge? Ja, jeg arbejder i Norge, eller i et dansk firma i Norge, hvor jeg er på noget flyveplads. Okay. Så det var jeg da en træner. Ja. Så det var faktisk meget fint. Så nu kan jeg sige, nu er man jo hjemme hele tiden, så det er da klart, hvis der kommer et eller andet spændende, der kunne passe med et almindeligt job og sådan noget der, så ville det da være noget, man skulle prøve at kigge på. Mm. Jeg har jo også været en del af det. Halvdelen af ens liv har man jo været heller, ikke? Så nu har jeg, du har også selv gået trænervejen hurtigt, ikke? Og sådan noget der. Jo, og ja, lige nu der går jeg og venter på, at der er nogen, der skal byde sig til. Nå, du vil gerne fortsætte det? Ja. Det var jo ikke med, en god vilje, at jeg skulle stoppe op i Skive. Det var et valg for dem, jo. Nå, okay. Det var ikke sådan, jeg læste det. Det var sådan, det, at du selv havde bedt om. Nej. Jeg synes, vi havde okay succes deroppe, altså med 4. eller 5. plads i første division. Ja, det er præcis. Men det bliver valgt fra. Så går du og venter på noget spændende. Ja. Et af de spørgsmål, jeg har stillet nogle af de andre, det er det her med overgangen fra at være fodboldspiller til det civile liv. Har du problemer med det? Der er nogen, der mister lidt identitet, når de kommer over i... Det havde jeg overhovedet ikke problemer med, fordi jeg havde jo værtshuset der, jeg skulle overtage. Mm. Og der havde det sådan, at de sidste 3-4 måneder, der var jeg også meget skadet i Silkeborg, sådan noget, så der havde jeg jo gjort op med mig selv, og Silkeborg har jo også sagt, at det ikke bliver forlænget. Ja. Så der havde jeg gjort op med mig selv, at det var sådan, det var, nu skal vi, jeg skal ikke huske, om jeg var 33 eller 34, eller hvad, nu skal vi prøve noget andet. Mm. Så det havde jeg lidt ved. Det har jeg egentlig altid haft lidt ved også, altså, at man skal... Når du beslutter dig for noget, så... Jamen, så er det sgu sådan, man gør. Ja. Altså, så... Men ja, jeg tror faktisk lige så meget, at jeg glædede mig til at stoppe med fodbold, fordi jeg var med af det der. Mm. Og du ved, når man så løber for en fiber, hver gang man skal træne, og man, så bliver man jo træt af til sidst. Ja. Så det var fint nok tidspunkt, at stoppe, for det havde jeg sgu ikke problemer med. Du har to titler. Ikke? Danmarksmesterskab med Brøndby og en pokaltitel med AGF. Og så var der et Danmarksmesterskab mere. Poker. Som ikke, der er ikke så mange, der ved. Tæller ikke. Og så har jeg også en bronze og en sølv med AGF. Ja. Så det samler vi ikke på. Nej. Så det gør vi ikke. Nej, så det er klart, at man kan sige, det der i Brøndby, der som er jo en del af træningen og sådan noget, men man var ikke sådan. Jeg var ikke sådan ind omkring. Man har ikke spillet nok kamp til at få en guldmedalje i hvert fald. Fik du ikke en? Nej, skulle vi selv købe også, der ikke har spillet halvdelen af gamle. Skulle vi selv købe det? Ja, det skulle okay, det var så lige Per Bjergårds mærkelige idé. Men også der ikke har spillet halvdelen af kampen. Vi skulle selv købe en guldmedalje. Okay. Så der blev helt nok. Ja, der blev jeg så måske lidt for stædig. Det fortryder jeg lidt i dag, ikke? Jamen, det var sgu da godt at købe det. Det er da sjovt nok at have det, men dengang der tænkte man, nej, det rende mig det hele. Ja. Så det er jo lidt ærgerligt, man ikke har det, men det er så skidt, når man er. Ja. Jeg synes jo, at man er en del af en trup. Man er selv med til at gøre de andre bedre, når man træner. Og man, altså, man er jo en del af det, ikke? Det er også det, de vil have, at man skal være klar, hvis der er en, der bliver skadet. Ja. Men der var vi ikke lige enige. Det var enige. Det var alternativt. Ja, der var nogle stykker, der ikke fik nogen, så... Ja. Skidt nu med det. Hvad siger du? Ja, skidt nu med det. Det kan ikke gå noget med det. Men tiden i Silkeborg, det var, ja, som sagt, det var der, du var længst tid. Og vil du sige det også der, at du havde mest sådan personlig succes, eller hvad? Ja, det er i Vejle. Det er i Vejle, ja. Ja, fordi der var ingen tvivl om, at i
Silkeborg blev behandlet godt, og jeg synes også, jeg præsterede godt i Silkeborg, men altså igen det der, når du har en træner, der tror på dig, så gør det også bare tingene nemmere, ikke? At man ikke kan gøre noget forkert. Man får jo selvfølgelig også sin ture og sådan noget, men det er bare nemmere, når man er inde i varmen, når man ved også godt, selvom man lige har spillet en eller to dårlige kampe, jamen, så er man stadigvæk med, ikke? Ja. Men jeg synes også, jeg havde nogle rigtig gode kampe i Vejle og lavede mange mål også, og sidst. Men altså Silkeborg, det var over en lang periode, og det var jo kun lige til sidst, så det gik lidt ud. Og så under Preben Lundby. Skader og så videre. Spiller jeg ikke så meget, men ellers. Vi har været lidt inde på dem, det her med at fortryde nogle ting, eller at gøre nogle ting om igen, hvis man kunne. Er det de ting, vi har snakket om, det her med måske lige, eller hvem har købt den der sportsvogn, og måske blive hjemme på det der casino, hvis jeg... Ja, præcis. Altså alle de ting, og så det der med hvis man skulle... Måske jeg har valgt en mindre klub som 22-årig i stedet for England, ikke? Og så måske jeg kigger lidt mindre på det økonomiske, og så kigger hvor man kommer til at spille, og så har man måske også noget at få en landskamp. Altså det er jo ligesom der, det hele det gik i stykker, det var ligesom overgangen også for U21 til et eller andet sådan noget, hvor man kunne se, at jamen altså, det var jo mange, ikke? Grønkær og Rødmedal, og selv har også nogle kampe. Der var hård kamp om pladserne. Ja, jamen, det var der, men det er jo også fordi, de spiller hver uge, og det er klart, når man spiller hver uge, jamen, så... Det er jo selvfølgelig det, de gik efter. Så havde jeg gjort det godt i en mindre klub i Holland, eller så var det også blevet lagt mærke til en plus, så ryger du også et andet sted hen senere, hvis man gør det. Ja, ja, det er altid lettere at komme videre, når man er i udlandet. Ja, det kan man sige, der var jeg 22. Der skulle jeg måske have valgt noget andet. Ikke? Ja. Så jamen, det kan godt køre til højre. Ja. Kan du huske de der tre spørgsmål, jeg forberedte dig på? Jeg kan huske to af dem. Jamen, prøver vi det første. Det er da meget godt. Ja, det er det. Den bedste spiller, du har spillet sammen med i din lange karriere? Ja, altså, der var jo mange i England, og så der er jo også nogen på 21-land, sådan en Rødmedal. Men altså, jeg er nok nødt til at hive Graversen frem. Jeg er nok nødt til at hive Thomas Graversen frem, som jeg synes, han var en komplet spiller. Ja. Nogen sagde, at han ikke havde teknik, og det eneste han manglede, det var måske lidt hurtighed, men en god holdspiller, kald med bolden, og havde det der til at få sine holdkammerater med, og ja, jeg synes, han, det måtte være ham sådan, men så jeg også spillede sammen med Nick Bambi i Everton, altså også en pissegod spiller, spiller på landshold, ikke? Ja. Duncan Ferguson var god på sin plads, og jeg synes bare sådan, Thomas, det var sådan, det er sådan en all-rounder. Han var vigtig forhold også i England på det tidspunkt, fordi han havde noget vildskab og noget gejst og fik alle sammen med. Han var virkelig god. Ja, det var også når vi spillede fodtennis og sådan noget, mellem træningerne og sådan noget der, så kunne vi virkelig se, hvor en teknik og sådan noget havde. Dem der sagde, at han ikke havde teknik, det var sådan fuldstændig. Nej, lige præcis. Så det må være ham, jeg hører frem der. Ja. Lige inden jeg går til næste spørgsmål, har der været en episode i din karriere, hvor du bare tænkte, at det er simpelthen løgn, altså et eller andet, hvor, hvor du bare har stået og hævet hårdt ud af dig selv, altså et eller andet træner, der har sagt noget vanvittigt, eller? Jeg var i Silkeborg der, og Bayern Fatai, han nikkede, hørte du en skalle engang. Ja. Altså, til træning, eller? Ja. Helt ud af ingenting, hvor jeg tænkte, det var det alligevel, så det var voldsomt nok. Hvor Bayern havde også et vanvittigt temperament og sådan noget, og bagefter var så ked af det. Og, ja, det havde jeg skabt. Ja, altså. Ja. Så det var sådan, der står man alligevel lige sådan kigger, så rydder lige sådan skal over. Men, det er hvad der sker i kampen, men det er det jo ikke. Men, altså, der sker jo mange sjove ting, ikke? Altså, der har også været noget tumult i England til træning. Ikke sådan, jeg synes ikke sådan, det er vildt. Havde I sådan en traditionel engelsk manager derovre, som ikke var på banen? Ja, Scott. Eller han var Walter Smith, var fra Skotland. Ja, men altså, man hører om de der manager, som bare sidder inde på deres kontor, og så sender de alle first team coach. Jamen, det gjorde han også det meste. Han var lige udgang, men hvor skal vi hen, og hvor han er? Bare op til dig. Op til mig, så er bare lige ude. Ja. Hvad hedder det? Altså, han sad meget inde, og så var det jo så assistenten Axel Nockstad, der var ude og havde træning sammen med et par andre og sådan noget, men han kom også ud en gang, men det var mest af en før, han skulle spille for lige her.
Ja, det er sgu lidt underligt, men, ja. Men det var sådan, det var. Ja. Bedste eller sværeste modspiller? Ja, uden sammenligning af Graham Lasso. Ja, jeg har læst lidt om det. Ja, for helvede. Der kunne jeg... Det var da godt nok lige meget, hvad jeg forsøgte. Jeg tror, det var min anden kamp i Everton, hvor vi spillede ude mod Chelsea. De havde bare godt hold, og vi blev rundt ved at komme ind i pausen. Spille over for ham, der havde spillet op på et engelsk landshold på det tidspunkt. Ja, der må jeg nok bare indrømme, at der manglede lidt niveau for ham. Det var helt... han var helt vanvittigt. Altså, jeg kunne ikke drible under ham, jeg kunne ikke løbe fra ham. Jeg kunne spille til bolden i 1-2 eller et eller andet, så der var bare ikke noget at gøre. Nej. Og så løb jeg den der halvleg der, så jeg var de der oppe, så de sidder dårligt bagefter. Så, så det er sagt mig. Han var godt nok dygtig. Jeg har læst et eller andet sted, at du... Så, men det var også suverænt. Ja. Men jeg spillede også over for... Hvad fanden hedder man spillet? Venstrebak i... Jeg spillede over for en, der hedder Venstrebak i Oxford også, i sådan en eller anden... pokalkamp i England, og så var sat også, altså. Det var bare sådan en, der smadrede igennem. Jamen lige præcis, sådan rigtig, du ved, hurtigt og sådan noget, der var irriterende. Ja. Så ham der, han var også på landsholdet i England, han var god, det så der, så. Sidste spørgsmål, vi vil være i sende. Største fodboldoplevelse? Skal vi også til England der, eller måske din debut derovre? Jamen, det synes jeg, jeg debuterede på Old Trafford, full Old Trafford. Gjorde du det? Og det var mod det gode? Jo, det var mod David og drengene, ja. Så jeg lavede faktisk en tunnelbole gunner. Gjorde du det? Ja, jeg også. Ja. Så lavede jeg så også, skal lige sige, så jeg lavede et kongeindlæg. Den pilte Michael så bare lige med en arm. Det gjorde han. Ja, lige præcis. Så der var vi også, der tabte vi 4-1. Men ja. Der fik han med debut på fuld Old Trafford. Så det var selvfølgelig, men også da man skrev under med i England, men også da man scorede i pokalfinalen og sin første kontrakt med AGF også. Og der har været mange gode for pokalfinalen selvfølgelig. Og når man tænker lidt efter, så Danmarks mesterskab med Brøndby, selvom man ikke har spillet mange kampe, det er jo alligevel der. Ja, ja. Vi fik lov til at fejre det med de andre? Eller? Ja, vi må godt være med til at fejre. Okay. Ja, vi skulle vi faktisk. Så var det skulle der var vi får ikke nogen medalje. Så var vi lige pludselig blevet holdt igen, da vi skulle fejre det. Så, men det er klart, hvad hedder det? Pokalfinalen, og så også min debut over en eller sådan noget. U21 landshold var også der. Det betyder faktisk, at jeg var Greno mod Tjekkiet også. Og, vi havde en tur til Israel engang, kan du huske den? Ja. Har du stadig den der guldring, som du brugte rigtig, rigtig meget tid på at skulle købe dernede? Nej, det var det kors. Nå, det er kors, ja. Det er kors, ja. Du forhandlede flere dage, kan jeg huske. Det solgte til Jimmy. Og så faktisk efterfølgende, så har han åbenbart fundet ud af, at det ikke var ægte. Så han har ringet og skældt ud, og hvad der stikker sagde, så jeg ved ikke, hvorfor han lige pludselig havde det. Jeg brugte det ikke mere, og så spurgte han lidt, og så solgte jeg det for næsten det, jeg gav. Så ringede han der. Det er fake, du. Ja, det kan jeg. Det har det så været. Det kunne du ikke vide. Nej, lige. Jeg gav betalt sgu da også meget for det. Ja, det gjorde. Så ja, det var fint. Så. Det var en fornøjelse, dig. Det var hyggeligt. Ja. Se dig. Det går godt med den bedre. Det gør det. Ja. Ej, lige nu der gider han ikke at sove om aftenen. Nå. Han går lige her de sidste par dage, eller tre, hvor han har været lidt umulig. Men ellers har der ikke været noget. Nå, så er det fint nu. Ja. Ring næste gang, du kommer til Silkeborg, ikke også? Jamen det gør jeg. Næste gang, vi bor oppe i Balle. Nå, Balle, ja. Når de åbner lidt mere op, og vi må komme på stadion, så skal vi lade. Jamen, så kan vi lige gøre, ja, der skal gøre det. Vi er nødt til sammen. Lad os gøre det. Yes. Vi ses. Hils omkring dig dernede. Det skal jeg gøre. Jeg tager faktisk godt ind med. Ja, jeg gør endelig det. Jeg har pand på, kan jeg se. Du må ikke pand på den her. Nej, det er fint. Vi ses. Ja, det er godt. Ja, det er da en fantastisk fyr. Også en, der har oplevet rigtig meget, på godt og ondt. Noget selvforskyldt, og andet, hvor jeg selvfølgelig ud af hans hænder. Så det var en god og spændende snak med ham, og jeg håber, I har følt jer underholdt. Som altid, husk, tryk på den røde subscribe-knap nede i bunden. Og ja, tak fordi I så med. Tak for denne gang.